Den 17. juli har Thorsvang Samlermuseum i Stege 8 års jubilæum, og nu skal I møde en af medarbejderne. Jeg hedder Bodil Nielsen, og jeg er her på Porcelænsstuen frivillig på Thorsvang. Og jeg er på Porcelænsstuen, fordi at det der med at gå på gulvet og alt sådan noget, det er ikke lige mig, det er jeg ikke så god til. Jeg vil hellere sidde her og så fortælle en lille smule af det, jeg ved her. Og jeg er her sådan cirka en gang om ugen. Vi er jo mange frivillige, der er glade for at være her, ikke? Så ellers så fortæller vi lidt om det forskellige, når der kommer gæster og sådan noget. Det er jo ikke alt, vi ved. Men det her, der er meget af det stammer fra en isenkræmmerforretning inde i Islands Brygge. Han blev syg, var gammel og syg og ville sælge det, og han ville kun sælge det samlet, så det blev, der kom 32 vognlæsser ned, så det var meget, meget stort arbejde at få det herned og få det installeret med alle de frivillige, der lavede hylder og alt sådan noget der, ikke? Og ellers så er der jo fra både Sverige og Tyskland og Bing og Grøndal, det hedder jo Bing og Grøndal, ikke? Når der kommer gæster, så er vi rundt om. Så spørger de meget, og mange kan jo mindes det, de kan huske det, og er glade for at være her, og meget snakkesalige. Vi har en del ting for Bing og Grøndal, og så har vi jo utrolig mange ting, der... For eksempel det derovre, det er jo blevet meget moderne igen. Det er Daniel. Det er jo højeste mode nu, og mågestel er også ved at komme frem igen. Og der er mange stel, som... Ja, jeg kender jo ikke ret mange af dem, for der er jo utrolig mange ting. Og så er der jo glas og alt muligt, og så bliver der jo pyntet op. Der er jo nogen, der er meget, meget flinke til at sætte det rigtig flot op og sådan noget. Og så bliver det jo vasket af en gang imellem, så det skinner pænt, ikke? Ellers så kører det stille og roligt alle sammen her. De frivillige mænd, der går her, de går og laver og reparerer alting og laver alting og nyt og sådan noget. De er meget, meget flinke. De er her tirsdag og onsdag. Og vi andre, vi skriver os på. Vi har en seddel ude i Folketinget, som vi kalder det, hvor vi skriver os på, når vi kan. Og når der ikke er nogen andre her, så der er altid nogen her. Der er altid nogen, der kommer og gerne vil købe et eller andet. De mangler et eller andet derhjemme, men det er jo et museum. Det er jo ikke til salg, vel?